Okay, så nu er vi kommet ud til Axel. Vi kan se, rosserne holder derinde. Vi har Markus derovre. Vi har cargo-traileren. Der har man fundet en god plads. Så kommer Axel derovre på marken. Markus kører på den lille bil. Den er bare vild, den her. Jeg har lige været inde og klædt om. Skift. Så jeg kommer ud og filme lidt. Lige lægt og kørt lidt på hjemmehagen. Der har vi Axel. Smider lidt på YouTube-kanalen. Wow. Og det er jo så Axel, som vi kan se der ligger og kører på KTM. Vi har Markus derovre. Lad os se, om vi skal have en god flyby her. Hvad er det, Jonna? Hvad vil jeg sige til kanalen? Jeg har at sige, at det er fint. Det er fint. Kan vi lige at køre mark? Det er fint. Hvad har vi? Det er KTM 2,5. Ja, mark. Og det er så Markus, vi har her. Må jeg egentlig lige på min bil igen? Jeg skal det. Og det er så den crosser ingen kender til. Den hurtige bæst. Må vi høre den starte op? Ja, nu skal det ikke være antiklimatisk, jeg kan starte. Nej, vi klipper det bare ud. Skal lige se noget really? Ja, vi er klar. Og han rykker den derude af, mand. Der er jeg slået. Kom. Fuldtid. Kom du video for helvede. Okay, skal vi løbe ud for? Ja, kom du bare. Det er godt kamera, man ikke skal i. Hej guys. Her er busserne. Det der, det kommer fra. Oh my god! Fucking for Ora, altså hun har siddet fucking 14 videoer op med, hun er på festival af samme kunstner. Og det er kun for en time siden, dude. Lige om lidt, ikke også? Tusind. Lad mig sige dude. Okay, klokken er lidt over 7 om morgenen. Axel sidder oppe i stuen, Markus er inde toilet. Vi kan tænde lyset. Tænkte, at vi skulle lige lave noget sjovt, mens vi var hernede. Jeg ved ikke, om det er så nemt at gøre på Axels crosser. Den tændrørsætten, den sad helt derinde. Men hvis vi kunne finde tændrørsætten på Markus' crosser, så løsner vi den. Sådan. Det skal ikke på start. Så kan den ikke starte. Lad os se, om vi kan gøre det på Axels også. Eller løsner en startknap eller sådan noget om det. Vi skal lave noget sjovt. Det er lidt en 10'er. Det er også... Vi kunne godt vende hans greb sådan her. Bare fordi... Jeg ser, man så umbraco det der. Så der er noget værktøj, men jeg tror ikke...
Det ligger der. Hvad fanden er corona? Passer den der? Det gør den. Skal den på den der? Sådan her. Rigtig spændende sådan her. Ja. Og du vil gerne lige se, hvad vi har lavet. Bedste påske i Danmark, farlig. Oh my god. Jeg håber ikke, at jeg har smidt bold med til den der. Det var også. Det kan vi. Vi kan gemme den her, den gemmer vi. Støv. Den sidder i. Okay, så gemmer vi den her. Den gemmer vi. Her. Den sidder der. Der. Og Markus skal ikke starte. Det bliver de tilbage. Det skal lyse sådan der. Så er lyset slukket. Og så har vi lagt den lille morgenprank. Jeg skal op og sige tak, så vi har pranket Markus. Men uden at sige, at vi har pranket ham. Se hvad han siger. Så Markus ikke er der. Axel, må jeg lige låne dig? Må jeg lige låne dig, jeg skal lige viske den her. Er det dit kamera? Jo. Nej, jeg skal ikke låne det, jeg skal låne ham. Kom herover. Må jeg komme med? Nej, jeg skal bare lige, han skal bare lige herover, jeg skal lige viske ham. Det er godt. Og du vil gerne lige se, hvad vi har lavet? Bedste påske i Danmark, farlig. Oh my god. Ej, seriøst, jeg hader jer, mand. Hvor er I fucking bøsse, seriøst. Ramte den igen. Jamen, fuck jer. Prøv lige at forestille dig, du kunne Nej, godt fordi køre sådan her. fucking fix det nu. Jeg mener det, seriøst. Hey, du kunne godt, prøv lige mærke. Nej, Du jeg kunne kunne godt fucking, nej, fix det nu, seriøst. Hallo, Svane, det kan du selv fixe, mens vi sidder her. Svane. Skal jeg tage min mad med ned? Det var ikke for ondt gjort, det der. Og nu skal det sidde helt præcis, ligesom det gjorde før.